Jeg vil i den her video vise, hvordan du kalibrerer, således at antennen sidder netop centralt på taget af din traktor. For selvom det ser ud til, at du har monteret antennen centralt i forhold til din traktor, så er det ikke altid sikkert, at den rent faktisk sidder centralt. Det kan vi kalibrere os ud af. Det første vi gør, det er, at vi går ind i vores terminal, så trykker vi opret en AB-linje, som vi plejer, altså her op til højre, op plusset, hvor jeg har min mus nu, trykker vi opret AB-linje, og så trykker vi punkt A, og så kører vi en afstand. Det er ikke så vigtigt, hvor langt vi kører. Lad os sige, at vi kører en 20-25 meter, og så trykker vi på punkt B, og nu trykker vi gem linje. Nu har vi altså gemt linjen, og vi har en AB-linje fuldstændig, som vi kender det. Det næste vi gør, det er, at vi trykker aktivere autostyring nederst til højre. Og nu lader vi vores traktor køre ind på linjen, og vi kører ind på linjen indtil at der står 0 cm oppe i toppen. Så ved vi, at vi holder præcis oven på linjen, når vi har den 0 øverst i toppen her. Så går vi ud af traktoren, og nu skal I forestille jer, at den her linje L1, det er en, der går parallelt med for- og baghjul på traktoren. Nu kan vi eventuelt lave en markering, eller nu skal vi lave en markering ved højre for- og baghjul. Det kan fx være med en træbjælke, eller en markeringsstok, eller en spraymaling, eller et eller andet. Så vi kan lave den her linje L1 langs højre for- og baghjul af traktoren. Nu går vi ind i traktoren igen, og så vender vi traktoren rundt, og så kører vi tilbage på den samme linje, som vi startede med at være på. Sådan her. Så nu er vi på den samme linje, nu kører vi bare fra den anden retning. Og så aktiverer vi autostyringen nederst til højre, og så kører vi ind på linjen, så der præcis så 0 cm oppe i toppen. Hvis man er rigtig heldig, så kører man præcis i det samme spor, som man gjorde før. Hvis ikke man gør det, så har vi en situation som på tegningen her. Her kan vi se, at traktoren den kører forskudt fra den oprindelige linje L1, og vi kan nu tegne en linje L2 ved venstre for- og baghjul. Den situation vi har her, den betyder, at antennen den er forskudt til venstre på taget, så antennen sidder simpelthen for langt til venstre på taget af traktoren i forhold til centrum. Og nu kan vi gå ud og opmåle den her afstand mellem linjen L1 og L2, som vi har markeret med en markeringsstok eller en træbjælke, eller hvad vi nu har brugt. Og den afstand, den skal vi bruge til at kalibrere antennen, så den sidder præcist på midten af taget af traktoren. Nu går vi ind i vores... først vi måler afstanden op mellem linjen L1 og L2, og så går vi ind i vores terminal. Vi trykker på menu, og nu er vi inde i indstillinger, og så nederst, der vælger vi den, der hedder køretøjsbibliotek. Så trykker vi redigere, nede hvor jeg har min mus nu. Der er sådan en blyant eller en kuglepen, trykker vi redigere. Så kan det være, at den lige beder os om at indtaste, hvor mange hestekræfter traktoren har, og det indtaster vi. Og så trykker vi næste. Så scroller vi lidt ned, ruller lidt ned på siden, og så har vi den her afstand fra antenne til centralaksen, aksis. Og i den situation her, der sidder antennen for langt til venstre på taget, og det siger vi altså, at vores korrektion den skal være venstre. Og så tager vi afstanden mellem linjerne L1 og L2 og deler med 2. Så vi skal have halvdelen af afstanden mellem linjerne for at lave vores korrektion. Så hvis afstanden mellem de to linjer på jorden var 10 cm, så skriver vi 5 cm i afstand mellem antennen og centralaksis. Så trykker vi næste og trykker gem. Og nu har vi kalibreret, således at traktorens antenne burde være placeret netop centralt på taget af traktoren. Det vil sige, at du nu når du kører i et spor og vender rundt og kører i det samme spor tilbage, så skal traktoren køre præcist i det samme, på den samme position hele vejen ned igennem sporet. Super. Tak fordi du kiggede med.